Der er flere, som får sig et billigt grin, når der er lokalopgør i Serie 3 mellem BK Klitten og Lem Boldklub helt ude vestpå ved Ringkøbing Fjord. Og netop de to klubber krydsede klinger i efterårets sidste kamp i deres Serie 3-pulje. Vi tog med til opgøret for at høre, om aktørerne jævnligt bliver konfronteret med de noget anderledes klubnavne. Hos udeholdet fra Lem Boldklub er de vant til at få kommentarer for navnet, men det er ikke noget, der lader til at genere jyderne fra vestkysten. Altså det vi vil have ventet os til, det sker så tit, når man er ude og spille. Vi spillede i Kjellerup. Kjellerup. Ja, altså, der blev det sgu lavet møg fis med, at det hed Lem. Byen er en ganske almindelig lille lokal landsby, som bare har et lidt sjovt navn. Men de ligger rundt omkring byerne der. Sæding, Lem, Tarm. Altså, det er jo sådan noget, der bliver joket lidt med. De unge fyre fra Lem Boldklub har det fint med lidt sjov omkring navnene. Og de er da heller ikke selv blege for en kæk kommentar. Nej, det er sgu fint nok. Vi laver lige så meget fis med dem, når de laver et eller andet med os. Og det går vist begge veje. Så går vi ud i dag, og så leger vi lige lidt med klitten, og så tager vi dem i de dybe hug, og så er det sgu det. Hos hjemmeholdet BK Klitten derimod bruger de ikke mange kræfter på, at andre kan finde på at fnise af klubbens navn. Det er noget, vi tænker over til hver dag, så det er sådan, vi bliver så tit konfronteret med, at så uden bare synes, at det er sjovt, men selvfølgelig også se fra deres side, at det godt kan være lidt pushy. Ja, ellers, ja. Jeg er heller aldrig stræffet din tanke, så... Jeg synes klart, at Lem er at være en Klitten. Jeg synes ikke selv, det er sjovt med Klitten, for eksempel. Det er måske også fordi, jeg lidt symboliserer Klitten med noget andet, end det, som der er nogen, der gør. Fordi det er jo lidt vores vestkyst og sådan nogle ting, der er ligesom er navnet. Og vi har hørt nogle gange, men det er så tit. Jeg synes, det er sådan lidt labiant, altså. Men hvis det er sjovt, så er det fint. Jamen, vi har bare fortalt, at vi har nogle glitter herude. Men det er en derfor. Vi har været lidt længere er den af. Og nej, længere er den ikke. Dagens opgør er sæsonens sidste kamp, og BK Klitten har revanche til gode, efter at de tidligere på efteråret tabte med hele 0-6 til Lem Boldklub. Så selvom ingen af holdene kunne nå hverken op- eller nedrykning, så var håneretten på spil mellem de to hold, hvoraf mange af spillerne går på samme gymnasium i Ringkøbing. Kampen blev afviklet i et ganske kraftigt blæsevejr, og banens belysning var ikke just prangende. Til gengæld gav de to hold hinanden en rigtig intens og tempofyldt kamp, som hjemmeholdet fra Hvide Sande fortjent trak sig sejrigt ud af med scoren 2-1. Dermed fik hjemmeholdet den tiltrængt revanche at gå på vinterferie på. Og konklusionen er, at der bliver spillet god seriefodbold herude, samtidig med, at der er plads til, at folk får et smil på læben.